Pianisten Alice Sarah Ott er født i München 1988. Hendes far er tysk ingeniør og moren pianist fra Tokyo, Japan. Med denne asiatisk-europæiske baggrund bevæger Alice Sarah Ott sig med den største lethed på alverdens fornemste klassiske scener. Allerede som 3-årig begyndte Alice Sarah Ott at spille, og som teenager kom hun i lære hos Mozart-specialisten Karl-Heinz Kämmerling i Salzburg. Velkommen til en åbenhjertig samtale med Alice Sarah Ott, der ser pianoet og den klassiske musik som et neutralt redskab i at danne bro og forståelse mellem mennesker.